Well, alright. Well, okay. Well, alright. Well, okay. Yeah, you got me feeling higher than a kite, like the kid with the... Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. Ja. Noget fisk. Ja. Har ikke fået lang tid. Nej. Tørlen, hvor lidt smager det godt? Ja, for helvede. Er de... Nå. Jamen, det er ikke noget nyt, jo. Hvad har du bestilt? Jamen, jeg har bestilt en fuldstændig gal cheeseburger. Ja, det er galt. Fuck, hvor hår. Ja, det er lækkert. Day and night, I toss and turn, I keep stress in my mind. I look for peace, but see I don't attain what I need for keeps this silly game we play. Det er Dolken. Vi har fået besøg af Dolken. Hvad fanden? Hallo, jeg ser lige, at McDonald's kommer ud hen til mig. Jamen, kunne ikke tænke, at vi er små, nu kan jeg ned til mig. Jo, det kunne jeg fandme godt. Jamen, det er noget dejligt. Vi har et købt ned i gaden. Jeg tænkte, vi fødte hen, og så var det... Nå, under Bang & Olufsen-butikken. Nej, jeg tænkte lidt længere hernede i gaden der. Nej, på hjørnet, Kudstallet. Nå, nede ved Shell. Ja, nede dernede engang. Nå, ja, et baglokale til Shell. Ja, der har jeg været før. Jeg er mor. Jamen, jeg kan... Hvad er det gode ved at have tabt dig? Jeg har tabt mig. Ja. Så den er bare større. Nå, ja, det er rigtigt. Nu kan den se større ud. Er den ved at eksplodere? Det er så hurtigt, det er sådan en bil, som får til at eksplodere. Superman and it's my show. One shoe, two, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. At those hipsters, I wanna dance. I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop. I said, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop. Ja. Jeg er på Facebook. Yes. Kan I kontakte? Ja.